Snemanden er skrevet af H.C. Andersen i 1961. Screencast lavet af Arash, Amalie, Arabella og Alexander. Aktantmodel fra novellen. Hjælperen er hunden, der er at den hele tiden hjælper Snemanden med at forstå, hvordan verden er. Subjekt er selvfølgelig Snemanden, da det er ham, der er hovedpersoner, og det kan man derved se. Modstanderen er kakkelovnen og solen, da det er dem, som smelter Snemanden og derved dræber ham. Fortolkningshypotese. Når man bliver kastet ud i noget nyt, ved man ikke, hvordan man skal reagere, og bliver derfor nødt til at blive oplært til at kunne handle i den nye situation. Snemandens forelskelse i kakkelovnen kan være et symbol på, at man synes, det ukendte er spændende, indtil man forstår faren bag det, som hunden fortæller ham. Resumé. Novellen handler om en snemand, som lige er blevet lavet og er i gang med at tilpasse sig med sine omgivelser. Ved siden af snemanden bor der en hund, som er lænket fast til sit hundehus. Hunden hjælper snemanden med at fortælle ham, hvordan verden hænger sammen. På et tidspunkt i historien forelsker snemanden sig i en kakkelovn, som han kan se gennem en rude. Hunden fortæller ham, at kakkelovnen er alt for varm til snemanden, og han bare vil smelte. Til sidst i historien bliver det tøvejr, og snemanden har endelig accepteret, at han er en snemand, og protesterer derfor ikke imod det pludselige vejrskifte. Da snemanden er helt smeltet, ser lænkehunden, at han har en kakkelovnskraber i livet, og det forklarer hans længsel til kakkelovnen. Da snemanden er forsvundet, glæder alle sig til det bliver forår, og har glemt alt om snemanden. Komposition. Det er en lineær komposition med flashback, fordi historien fortælles i nutiden med enkelte flashbacks. For eksempel side 292, linje 17, hvor hunden fortæller om dengang, der var valg og boede i huset. Fortæller. Fortælleren er en registrerende tredjepersons fortæller, fordi den springer fra hunden til snemanden, og den ved kun, hvad der bliver sagt og gjort, og ikke noget om deres baggrund. For eksempel på side 293, linje 10, er man i hundens hoved og ser det fra hundens synsvinkel. Det var jeg nødt til. Og på side 209, linje 1, er man i snemandens hoved. Det skrubknærer i mig, så dejligt koldt er det. Personkarakteristik. Snemanden. Hans øjne er lavet af 2 trekantede tagsten, og hans mund er lavet af et gammelt stykke rive, så det ligner, at han havde tænder. Han virker meget naiv, fordi han ikke ved noget om verden, og spørger om alle mulige ting, som alle ved. For eksempel ved han ikke, hvad solen er. Lænkehunden. Hunden er meget hjælpsom og meget gammelklog. Han har været en stuehund, men fordi han bed et barn i benet, blev han smidt ud. Lænkehunden er meget hæs, og det har den været lige siden den lå under kakkelovnen. Billedsprog. Sammenligninger. Der kom virkelig forandring i vejret. En tåge så tyk og klam lagde sig i morgenstunden hen over hele egnen. Side 291, linje 11-12. Fra kakkelovnen lyste det så mildt, som ikke månen lyser, og heller ikke solen. Side 293, linje 31. Nej, hvor fuglede det hele, som om det var overpuret med diamantstøv. Side 291, linje 24. Symboler. Snemanden er et symbol på noget nyt og naivt. Hunden er symbol på noget gammelt og vis. Modsætninger mødes og udretter noget nyt. Budskab. Budskabet er, at alt nyt er svært i starten. Hvis man er ny til noget, bliver man nødt til at få hjælp fra de erfarne. En anden fortolkning af budskabet kan være, at man ikke skal bedømme en bog på dens opslag. Da snemanden finder solens stråler lyse og så smukke, men at den samtidig smelter ham, da han ikke kan tåle varmen fra solen. I det samme tilfælde er der med kakkelovnen, da han er forelsket i den, men at dens varme vil smelte ham, hvis han kommer alt for tæt på den. Konklusion. Vores fortolkningshypotese blev bekræftet i og med, at han til sidst accepterer, at han er en snemand og er nødt til at forholde sig til de ting, han kan og ikke kan. I starten vil snemanden gerne løbe og stå på skøjter, og han bliver også forelsket i kakkelovnen, men forstår så, at efter lænkehuldens hjælp, at ingen af disse ting kan lade sig gøre. Midt i historien synes snemanden, at solen er flot og spændende, men hvad han ikke ved er, at den i sidste ende kommer til at blive hans død.